Ja, aber das wo er rausgab, Khadija war, mit der lieb ist die Khadija, ey. Also, Mikro. Ramm ich ja fett weg, lieber dann mal hinten, das ist schön. Gerne, ja, Mütchen. Dann warst du ja gerade, Victor. Ja, sei Ramm ich ja, das könnte ich lieber dann mal hinten, das könnte ich ja. Bro, in die Cap. Boah, hinter hat er mir gleich so, ja, bei Ordner, sondern noch mehr, wieso kehrst mir Ball, Ding? Und ich was ist da los? Ich kehrst mir Ball, Ding, Steckball. Hast du einen Kack von Uhr? Sei mal weltermaßen, der Kevin kriegst du vorne auch gut, so kehrst mir Bomber, oder ich dir mal. Okay, du hast du. Weil ich deine Schule schon. Ah, ich ordne. Ich ordne. Ja, denk mir, was du sagst. Starting off making enemies. Oi. Okay. Du hast ordne, du hast Schule. Wo du es gesehen hast, du bist still, not wie flippig ist. Ja, okay. Ja, wie ich verstanden. Bumm, erstmal, warte, komm, bump mal, jetzt hast du da ja nur für 5 Sekunden. Ich bin in Slow Motion. Bleib mal kurz hinten auf Star Wars. Ah, bitte. Kiss. Ne, irgendwas geht da. Okay. Wir haben. Fuck, na, Brot, der war Zeit, gehalten, wie Hans Performance da am Ingram. Boah, einer sich den eigentlich nah an. Das ist voll so nett in der Ego. Boah, einer sich den eigentlich nah an, fucking Goofball. In Goofball. Ja, warte, geh mit Goofball. Goofball, der ist gesagt, die Leute. Das sind nur die Fabel, die sind da drauf, Tor. Ja, du bist cool, USA. Fuck's my leg, this guy. He's a little goofball. You're just a little goofball. Okay, mit meinem Gott sieht goofy, mein Gott sieht goofball. Ja, ja. I'm a little goofball. Nein, das ist gut. Nein, die wieder, das sind die Lur, Mr. Goofy. Ah, he's so goofy. Aber ich glaube, also. Nein, ich hier leider gerade mal. Nein, du hast hier leider goofball. Hast du da Goofball? Oh Gott! Boah, war das für ein automatisch Gewehr an der Vita, an der Mette, ist das? Ja, für die Vita, han er gul. Og vi er ikke gul. Eller, du er sådan lidt gul. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Han spurgte, hvorfor vi spiller værre, og det gør vi heller ikke. Det er bare fordi, at... Altså, du spiller værre. Jeg matcher bedre spiller, når jeg spiller. Ej, goofy. Giggity, goofy. Fuck, en taber. En er ikke det. Nej, man, han er lidt goofer. Nej, jeg synes fucking fikset det, altså. Fjerns, jeg bliver ked af det. Jeg får det sygste, jeg vil sige, at han lige nu. Men til mig, han det er så sødt. Den er bare om dig, Victor. Død. Han er tød. Den er jo bare åbnet med den foran mig. Den var klar til at sluge. And I... Jeg har aldrig været i sådan en slow pace game før. Det synes jeg er aggressivt. Bare lige tænker at stå på mål. Jeg skal ikke stå på mål, når jeg kan se, hvad der kommer oppefra. Oppefra? Ja, halvdelen af min skærm er sort, hvis ikke den fatter det endnu. Okay, lad os det. Få en god skærm. Fordi den blinker, og nu blinker den ikke, nu er den bare sort permanent derinde. Jeg kan se min bil, sådan cirka. Den er der til den, hvis... Bare hvis du ser på det, gør din egen øjne. Sødt i det ansigt, det er sødt. Det er sødt, det er sødt. Det er sødt, det er sødt. Man, bare stå dig selv i ansigt, det er sådan, det virker. Du skal lige hjælpe mig nu, når du er her. Kan du se det der med halvdelen af sådan, toppen af min skærm, der er helt sort? Ja, og nogle gange så blinker den. Jeg kan ikke få den til at blive normal. Det er sådan Nords mor. Jeg kan ikke få den til at blive normal. Hvad? Hvad sagde du? Jeg tror ikke råd til den nyt, mand. Hvad siger du? Jeg sagde ikke noget, bro. Bitch! Okay. Du sagde noget. Hvad sagde du? Jeg sagde ikke noget. Sig det, hvis du er en mand. Nej, nu er det ikke sjovt, mand. Det er sjovt, før. Sig, hvis du er en mand.
Men tak for... Ja. Nå, fordi så er det ikke sjovt mere. Ja, ja. Sidste du en mand? Okay. Han er ikke sjovt i. Sidste du en mand? Jeg er en mand, bro. Tidligvis, ikke? Fuck. Måde mig, at Felix faker dem, hvor de alle sammen bare ser... Okay, okay. Hvor er du okay? Efter min kompagne joke. Sidste nogen, mand. Åh. Hej, Shorty. Hvad er der sket? Hvad er der? Hej, Shorty. Hvad er det, du siger? Det var bare en joke, eller hvad? Som ingen har hørt. Så det var bare der grinte af mig selv. Jeg hørte, at jeg tænker min mor. Hvad? Okay, man får kontekst til, hvad der skete før joken, siden du... Jeg hørte den ikke, men jeg hørte altså... Nej, nej, jeg er ikke om... konteksten der, at du starter med at sige... Dig, Flik, at du starter med at sige... til din far... ja, kan du gerne være fikse den? Ja, jeg kan ikke gøre det normalt igen. Og så... ja... Jeg ved, Noahs mor til skolen, eller hvad? Ja, det sagde du. Nå, det var engang sådan, jo. Hvorfor kunne du ikke bare sige det, mand? Men det var ikke sjovt, nej. Nej, det er ikke sjovt. Det var kun sjovt i moment, du. Men det er præcis det, jeg tænker. Nu tænker du, Victor. And Jeg skal lige... Vi skal lige spille Rumble i sådan 10 år, lad os lige spille Rumble. Ja, så skal det være. Jeg har lige haft kvot det her game. Jeg skal lige gøre noget meget vigtigt. Nej. Far bad mig. Bare kick mig, alle dem, der spiller game. Nå, ja. Hvad er det, skurren? Shorty, jeg ved ikke. Shorty. På den anden tøj, der skriver GG. Så hvis det er gamer-risk, så mener du. MIT Nav or Jacob Rothschild. Chamber 300. Hvad? Hører du også det der? Jo. Meter. Hvad er det her? Hvad er det? Er vi til stik i partiet? Hvad er det, du hører, bro? Hvor mange, det er dig, der... Det er dig... Er det din? Hvad er det, du hører? Det er ikke mig. Hvad er det? Jeg kan ikke høre noget. Er det også en ære i stemme hos dig? Jeg kan ikke høre noget, bro. Der er intet for mig. First of all, bro. Det siger sådan, you're great, great schlong. Bro, det er Victor jo, det er Victor. Jeg kan ikke høre noget, bro. Hvorfor kan du ikke høre noget? Jeg kan kun høre dig, jeg har ikke nyttet Fidek. Fidek, så jeg ved ikke. Hvad siger den? Har du muted Fidok? Og nu har jeg to viewers. Nej, jeg har ikke muted. Åh, det shit. Det kan jeg noget. Og den er igen. Hvad er det, siger du? No! Jeg tror, jeg ved hvorfor. Det er sgu da fordi, der er nogen, der sidder og kommenterer på streamen, mand. Er det? Ja. Vis chat. Hvordan viser jeg chatten? Er de sagt, at den skal vise chatten, så viser jeg chatten. Ikke nu, bro! Jo. Vi sidder i competitive TV 2. Fuck dig. Du lyder mig. Jeg siger, den skal vise chatten, den viser ikke chatten. Det er bare mig, der har skrevet noget. Nå. Skal hej, mit navn er Jacob Rothschild, jeg er 300 år. Jeg hedder Nader. Nu er jeg her for dig at dræbe dig. Stop. Jeg finder ikke, hvorfor bussen er der. Vi kører noget bus. Ja, jeg sgu da heller ikke. Hvorfor tog du så, hvis det ikke er brug for bussen? Hvad er det? Har du hørt om ironi? Hej, ironi, jeg er Tobias. Nej, ironi. Jeg kommer til at voldtage det lige nu. Ej, ironi. Jeg er under 9. Du er gusten, da. Dad, I'm hungry. Hello, hungry. I'm gonna wreck you. Fuck, du er skidt. Den er lige inden, den er. Ej. Fuck. Stop, kom i dig. Hvorfor er de et mål? Ja, du har noget.
Okay, shit. Pitch, pitch, pitch. Okay. Fuck, pisser ind i dit pitch. Om, om, om. Fordi jeg prøver på, at din fiasko. Med, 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 med. Altså, det kan du være så dårligt. Det er pinligt, det der. Prøv, jeg vil lide, jeg vil gå i to timer, din lille luder. Hvor fanden er du henne? Jeg vil forfatte den her. Jeg tænker bare lige at hente noget at spise, mens du forfatter. Jeg kommer ned.
Endelig er der en her faktisk, man. Holy shit. Hvor Tobias? Det er ikke, han sagde, han skulle ud og spise eller noget. Jeg sidder på Monster lige nu. Monster? Ja. Hvad er det, Monster? Monitor. Altså skærm, ikke fjernsyn. Nå. Computerskærm. Nå. Monitor. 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 Fuck, det er mærkeligt det. Jeg kan ikke forstå. Skal du have noget ashwagandha? Gør det min pæk længere? Det kan det. For kun på 3 uger. På størrelse med 15 cm. I'll take the entire stock. It only works if you're black. Are you at least 0.0001 black, mister? Yes. Then it can still work. Up to half the desired effect. Oh my god! Stop. I'm sorry, sir. Trust the crust. Hvad er det? Skal du have en sidste kugle? Det er en dekal i Rocket League. Jeg har den. Trust the crust. Ja, men det er dig, der siger det. Lad nu være. Nej, never. Du skal bestemme over mig, Victor. Hvad er der en ellers i skole i dag? Det vil du gerne vide, hva'? Wise men. Oh, I was hot. I went to parties a lot. Yeah, I was sipping massive. Many baby genie, I was having a loving. Well, hot. I went to parties a lot. Yeah, I was sipping on martini, sipping Harris and Martini. Okay, Venom. No. We have Venom. Hello, Victor. Hey, Victor. Victor, du klam. Victor, du klam. Hvor du ulækker. Og Victor er så glad for at få det på vores team. Den dag, du har børn, så sender jeg til. Nej. Nej! Du må ikke gå. Hvad siger du? Det var en fejl. Nej, det var det. Jeg blackmailer dig om 15 år, når du har en rigtig god karriere. Nej, det var en fejl. Gamma, den skal være på 6,2. Fuck det clean. Du er min gamma. I'll put someone. Okay, here's your. Go. Yeah. Aw. Aw. Oh, hvad fuck er det her? Bro, prøv at sætte en snap, jeg sender til dig. Hvem er det her? Hvorfor vender man den på Snapchat? Fordi jeg sidder stadig ikke ved at lave den der fucking skærm. Okay. Jeg kan ikke share det, sgu. Hvorfor sender du under Snapchat, hvis der fucking birth control? Nej, det er en som mig, stadig. Okay. Nå, jeg elsker den her video. Gud, det er en fucking furry, man. Nu står det ikke. Har du ikke det på? Nej. Jamen, jeg streamer. Nå! Nå, jeg så kigger på gameplay. Det er fordi mine høretelefoner, de er soundproof, eller hvad man skal sige. Det er Victor. Så sidder det et årskærm. Victor, det er det vigtige.
What? What? Mange tak for din bestilling. Din bestillingsnummer er 24, 83, 86, 71, 26, 27, 90. Jeg har faktisk det på video. Jeg kommer og sætter din pakke. Ja, den er der leveret. Så må du komme til Slagelse. Oh. Stop med Victor. Får du en god død. Hvad var det, jeg begyndte mig nogle gange, Victor? Så nu har jeg fået farverne til at se gode ud. Fuck, det er clean det her, ikke for noget. Jeg vil gerne have en skærm nu. Hej, lad nu være! Hvad er det? Nu sætter du bare pøller op her. Nå. Hvad med den? Så er videoen. Så er der video. Nej! Er det en mat? Det er en mat, okay. Men han plejer at være den sidste gangster på TikTok. Så bliver man sådan der. Kom, jeg laver en ny PNG op her. Og baggrunden er usynlig, så du kan bare putte pæren på alting. Foto. Pære. By the shore. Så. Så jeg vil se den. Hvad? Det var så pænt en. Okay. Lav et eller andet sjov med Per. Jeg har selv pænt en. Ja. Åh. Hvor fuck er det der billede fra? Hvorfor er det billede, du snakker om det med Rasmus og Rødding? Nej, det er over. Nå, det var til min første dag, tror jeg. 2020. Åh, pæn. Kan du lide det, hvad du var nej, det er mig, eller? Jeg var helt væk der. Det var med det, jeg havde mollet, Victor. Ja, mollet. Jeg kan godt se det. Mollet. Det er bedre, når vi skal der. Jeg skal bare ikke lege med Per nu. Hvad har du tænkt dig at lave med Per? Prøv lige at ringe til Tobias. Hvad fanden er det han? Han sad og spise, sagde du. Jeg er lige glad, så FaceTime er. Han gider ikke. Hør nu. Hej Tobias. Hvad laver du? Kommer du snart? Det er godt. Jeg er på. Jeg fucker det der. Okay. Nå. Hvorfor skal jeg mig? Okay.
Ja, ja, det kan nu. Fjernsyn om, baby. Skal vi høre det i virkeligheden? No. No. Jeg har ikke lyst. Åh. Well, fuck you then. I don't like, I don't care for you. I don't care that you broke your elbow. Look, John, I don't care that you broke your elbow. Jeg er gået og hentet en 20-40-is. Hold kæft, mor. Der er ikke menneskepølser. Top, kig. Hvem kan ikke lide en tutti frutti is? Jamen, kig med fjernsynet derom. Så jeg har det der quick sensitivity. Tutti frutti. Pølser i munden på dig. Men det er jo ikke første gang. Ser du den, jeg har sendt til dig? Ikke den her gang. Jo! Det er billedet af min Tutti Frutti's, eller en video af mig af Tutti Frutti's. Jeg er slik på den. Skal du ikke Tutti Frutti, eller ikke bare sådan en champagne? Jo. Det kan jeg ikke huske, hvad man havde. Life is like a chocolate of boxes. You get what you never know. Oh, Tobias is so, so fat. Tobias? Mhm? Spermen me. What? Spermen me. Okay. We can find out that. How? Her life is like a box of chocolates, they all taste good. Life sure is great. Life sure is done in a haze. Life could be better, life could be sweet. But one thing for sure is gonna rape these kids. Og ved den posen, jeg har nede ved mig, ikke? Ja. Der er de Siberia. Hvad? Hvorfor er det rum? Jeg ved ikke lige, hvorfor de har det, men ja. Grøn Siberia? Haha, ja! Jeg ved det. Det er det. Hvad er grøn Siberia? Grøn pakke. Ja, altså, den har jeg også hørt i der sæson. Det er OG, så er det fint, sorry. Jeg var deroppe, jeg skulle købe en tidligere. Men så stod ham der, den ældre, sammen med ham. Så jeg kunne bare spørge, fordi selvom det er sådan, ja, du skal lige huske at spørge mig min idé. Ah, fisk. Ja, Ej, sjovt. Hvor gammel skulle du være for at få det der? 18. Take on me. Take on me. Og du afleder lige til Messi, mand. Fucking play, jeg lavede. Fucking play, jeg lavede der. Julio Messi. Du kan ikke syg play. Zup. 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 Hvordan er han diamond? Tjøne med vinder. Du ved ikke. Spørg ham. Nå, han er så pisse. Bro, han fik... Han Han fik challenge. Nej, han fik cheat. Nej, han mistede sin cheat. Det er nemlig.
Så lad mig ramme. Ja, spiks. Det her, tror jeg faktisk igen, så er det godt. Oh, oh nej, okay. Okay, okay. Motor. Det er ikke sjovt, de her bare premium. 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 Så har vi plads til det, skal der. Premium Siberia? Ja. Nej. Fordi der er totalt plads til. Det kan vi jo godt, tænker jeg. Så kan jeg på min grønne tournament. Jeg tror, jeg går i posen igen, så vi får det den her. Okay. Hvad? Så skal jeg være lige med på det sidste. Nu. Jeg har den, jeg har den, jeg har den, jeg har den. Vitalavær! Okay, men altså, hvad bestiller du på? På Mingo, den røg skulle ned fint, men så var der en der surte. Jeg taler ikke om dig, jeg taler ikke om dig, jeg taler om ham. Jeg taler om dig og mig. Okay, okay, okay. Jeg er sjovt. Ej, okay, ej, okay. Altså, så gør det da sådan alle lige nu. Helt fint, okay. Ja. Kan du lige min gold explosion, Victor? Ja, har du købt den af Tobias? Nej, jeg købte den for 100 credits. Som er helt blæst, jeg skal lige sige. Han er virkelig nødt til at trade, han må også give. Hvor meget var det? To golden moons for et eller andet, der koster 100. Og to golden moons. Jeg har 4 golden moons lige nu. Jamen, nej, han vil give 2 golden moons for Christiano, og golden moons de 300 hver for Christiano 100. Ja, men jeg fik også Christiano for 100 kun. Bare roligt. Ja, men stadigvæk. Du må lige være galt. Nej, det gør faktisk ikke. Jeg tror faktisk, jeg gav ham en golden moon for den. Ja, jeg husker det. Ja, jeg gav ham en golden moon for den. Jeg vil maks. Have betalt 50 eller 70 for den. Okay. Jeg er rig, jeg er lige glad. Så bare til i mål, please, vær et syg play. Kom lige, jeg er fang! Så vil jeg ikke sige, at Oliver, mand. Og hvis jeg er ligesom Oliver, så vil jeg ikke have 21.000 grønton lige nu, Victor. Nej, men ligesom Oliver er jo også lige. Det er lige mig, jeg er så rig. Nå, men der er forskellen. Oliver, han er ikke rig. Han har 2.000 grønton eller sådan noget, max. Max. Ja, nej, nej, usav. Og det er han ikke. Jeg laver det for sjov, men det her, Victor, det her er også Rocket League-penge. Han gør det i virkeligheden. Pass mid. Rocket League penge koster altså Rocket League. Okay, det var et whiffbounce. Det var jeg klart. Stop. Hvorfor har vi alle sammen med i Talk Game, I see skies of blue. Red rain trees. Take me on so I can fuck you on Neo. Victor? Victor? Yeah. Kan du godt lide kirsebær? Mm. Kan du godt lide blå bobær? Mm, jeg elsker bobær. Kom nu! Kom nu, lad mig lade den! Oh my god, man! Jeg har fryst den! Skal den med, jeg har brugt sindssygt? Okay. Ja! Nej, lige lave en rigtig skæg. Gå ud på jer. Ja, jeg elsker skægge ting. Okay. Noah... Kun din hårding, der er en fucked up skæg, nu. Hvad vil du sige, Victor? Hvordan vil du forklare en blind mand, hvordan et æble smager? Ved at give ham et æble i munden. Ja, fordi så når der er blind, kan han jo godt smage. Det er sådan lidt som det rigtige pilbede mor. Det gjorde jeg bare. Okay, det er nice. Hvad mener du? Det gjorde jeg. Det gjorde det bare overhovedet ikke, man. Fuck, hvor er det B-klasse moment det der, man. Nord tager det personligt, han bliver rigtig faktisk ked af det. Ja. Hvordan er det blevet som op og spille B-klasse, bro? Han er den største taber, så gjorde han. Hvad gik i D? Ja, det var sgu da den bedste. Nej, det var det bare ikke. Du har ikke set det for mor, alle de andre. Alle os andre tre klasser spøjte fint. Nå ja, men okay, men tingen er,
jeg kan godt forstå, hvorfor vi måske ikke var den bedste, okay, ikke? Hvis vi nu sagde A eller C, men P var seriøst den mest, der var ikke nogen, der kendte jer. Fint, hvad var I? Altså, vi troede på et tidspunkt, at Mathias bare havde skiftet skole, fordi vi aldrig så ham. Det skulle du fordi, at pedalen ikke kunne tænde lys igen, du ved. Okay, men nu skal du lige se det som, er det der din holdning, eller er det alle? Det er vitterligt alles. Ja, det er det bare ikke. Det er det da. Jeg kan gerne gå endnu sammen. Men jeg kan huske, hver gang jeg skulle på toilettet, og Mohammed sad ude foran klasse, han gik med mig ned, holdt min pik, og så gik vi op igennem sammen. Åh. Okay, fuck, jeg også talte meget om Mohammed dengang. Ja, det er fordi, han ikke har nogen andre at gøre det. Så nogen gik ikke med vores, der gad. Det der, hvor I sad fire i en party, eller jeg tror, det var Nytter, der fortalte mig det, eller også var det dig. Ja, det var mig. Det der, hvor I sad fire i en party og sagde alle sammen, at I skulle ned og spise. Det skulle vi også! Det skulle vi også, fandt jeg svore. Jeg sad og spiller, hvorfor? Vi har ikke vundet det eneste game, mens vi nok har været her. Okay. Det vil jeg vundet. Det var vi vandt 6-2. Far siger, at vi skal have burger, og hvis du ikke vil have det, så skal vi have pizza eller den. Jeg vil gerne have det. Hvad har du så lyst til? Lyst til at sove. Hvor ringer du? Nej. Altså, jeg tror, du er et enemy. Fuck. Okay, fuck. Okay, hvad? Shit. Det er noget, hvad du vil have. 160? Hvad sker der, bro? Det var bare mange øje. Det var bare vildt, det var bare bokshands. Jeg er sugekop. Du er min sugekop. Du skal ikke skøge. Der er ikke noget, der kan høre dig herude. Ej, stop. Så er vi skøge. Jeg måske kusse, ikke? Der står der leger med en lighter og noget ved det 40. Du tænder det der ved det 40, ikke? Så sprænder du ud over lighteren, tænder lighteren. Så går jeg ind i hele lighteren. Og så var sådan en grin, det var sjov. Så prøver der rysten for at slukke den. Så slukker den ikke. Så står man bare frot et sekund. Og så var den der lille pige, der var nødt, så begynder den bare at skrige. Altså i dag? Ja. Så stopper der. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få fat i noget frys. Frys? Ja, der kommer lige om lidt. Det er det modtager jeg, som om at det er fordi, han vil gå ind til sin søster. Victor. Du er som Kalle. Nej, stop. Jeg er ikke så for Kalle, stop. Jeg fik en fus. Har du Tobias, han sagde meget mulige free billeder i går? Eller han sagde faktisk tidligere i dag. Og i går. Er mulige sjove billeder. Har du ikke nogen sjove billeder? Eller videoer? Masser. Så. Jeg synes ikke, jeg modtager noget, Victor. Nej, jeg gider sgu det ikke. Send det dog, mand. Du drillede mig. Nej. Ja, du sagde, du havde et billede af mig og Anna. Hvis jeg sender billeder af dig og Anna, vil du så vide? Jeg ved godt, hvad det er. Det er fucking goofy. Jeg kan bare ikke huske, hvad det ser ud. Du ligner fucking meget din far der. Det er helt sindssygt. Sådan virkelig meget. Altså ikke. Jeg kan ikke huske det. Jeg husker, er det ikke bare, hvor hun ligger med sådan juicy ass røv op i luften? Og så er jeg bare stivet i luften eller andet. Jeg troede, den ville være større. Nå. Fuck, jeg så. Du kan bare se på mig, altså. Jeg er helt væk. Jamen, det er sådan, og det er ikke noget dårligt, vel? Men altså, du ligner virkelig meget bare vigtigt, din far der. Sådan virkelig meget. Og du er... Jeg skiller jo. Jeg tror, nej, det er mere din næse. Det er sådan næsen, der gør det, jeg tror lige, din far rimmer. Hvor gammel var du der? Du kan godt se, du er blevet ældre. Hvis du kigger på mine bukser, jeg tror, det har været i... Det var vores første fest, vi har haft det der, tror jeg. Ja, det giver meget sådan first vibes. Det er sådan, du har sådan... 8. klasse halvvejs, cirka. Ja, okay. Nej, den der trøje der, den gik jeg med i 7. Men jeg har ikke... Jeg drak ikke i 7. Det der outfit, det er fucking OG. Nu har jeg selv. Det er den der trøje... Hey, kan du huske, fransk? Hvor jeg sagde, at Torbjørn rev hul i min trøje, dengang den tager fast i en stol. Det er den trøje der. Nå.
Ja, okay. Er det Silja? Og Oliver, jeg er Nyborg. Hvorfor er man overhovedet gået hen? Ej, hvorfor er de sammen? Det ved jeg da ikke. Hvornår? Var det kun dem? Ja, det var kun dem. I dag? Nej, jeg har slukket fra på det i dag. Det er lang tid siden, det var lige da jeg startede her, Nyborg. Det er mange måneder siden. Jeg vidste ikke, Gustav var sådan en OG Harald Nyborg. Vidste du ikke? Han arbejder, han har Nyborg for mig. Han også arbejder i en anden by, Ishøj eller sådan noget. Det er det, jeg mener. Jeg vidste ikke, han var så OG. Nå, ja, okay. Ej, jeg er også OG på den her i Ringsted. Jeg var siden vi åbnede. Siden en allerførste dag. Jeg skal kraftigt med at arbejde i Leves Island. Ej, stop. Jeg ved godt, hvorfor du gør det. Kun fordi du pæder mig. Så jeg kan løbe efter de smutter. Sådan en eller anden, der bare kommer løbende rundt om hjørnet, før han gemmer sig gennem dig. Fordi... Bro, du ser ikke engang, at jeg sender til dit røv. Jeg husker faktisk det der billede, som var meget slemmere, for det ved mig. Eller? Det er ikke særlig slemt. Jeg sidder legit bare stenet. Du kan se, jeg er fuld. Hvor har vi en med? Og hvornår fanden har du bøjle? Nå. Men kan du se, der har jeg mindre mellemrum, ikke? På du ser, så kan man se, at jeg fucking står buksen i. Hvad hedder det? På et tidspunkt var min mellemrum helt væk. Men lige nu har jeg ikke bøjle på. Fuck din stemme, mand! Ej, hvor er det sygt! Prøv lige selv. Fuck, du ligner et andet menneske, mand. Du er ikke krøller. Dit hår stikker faktisk ud af kasketten. Din stemme er lys. Ej, hvor er det mærkeligt. Hvad, vi rykker branchen? jeg var aldrig på at sige noget. Det var jeg sikkert også. Nå, vi kan bare... Vi kunne lige stille igennem en kamerarulle og finde nogle små billeder. Hvorfor har dig og Tobias altid billeder af Albertus chick, man mener? Den er også god, som zoomer ind. Ej, det skal mere være den her. Og jeg prøver at finde nogen på min snap, bro. Så jeg har sendt til dig. Sidder bare og kører min kamera rulle. Men vi er ikke langt ned, så det er ikke noget godt endnu. Jeg prøver at gå ind på den. Nå. Og så hamser jeg baggrunden. efter det. Så kan det bedre, at min lillebror Young Vader. Young Vader, det der. Ja, jeg ville have fået alle de piller, du sagde. Er nærmest af Tobias. Nå, Tobias. Tobias. Den her serie, den har du ikke fået. Det ved jeg. Så er der nogle gode billeder nu. Wow. Tobias, man. Okay. Hvad er det, jeg gør det? Er det dig? Altså, I går da ind på dem og hører dem, mand. Hører dem alle sammen med lyd på. De er ikke sjove, dem der, Victor. Nej, du sagde, at jeg skulle sende dig goofy ting. Jeg er freaky.
Du har heller ikke lyd på det, Kasper, du høre? Ja, det giver det heller ikke. Det giver ikke mening uden lyd på det. Så får du dem her. Ja, Mikkel. Det er så rare. Og har den Goofy? Hvordan er han henne nu? Det er ingen, der skifter skole. Prøv at høre dem med lyd på, mand. De er ikke sjov. Det skal jeg lyd på, ellers er de slet ikke sjov. Jeg gider bare ikke sende flere ting. Men så får du så vist lidt af min dobbelt cykel. Så slår jeg dig ihjel. Okay. Vi skal lige fakta en dag. Og så skal du vise mig, hvordan man køber den der kombi der. Kombi? Ja, den der med TikTok den. Eller undskyld, med smag. Nå, det er Lidl. Lidl? Ja, jeg blev kørt op i Lidl. Der er Mads og Frederik. Ja. Jeg vil virkelig også snart gerne mine knæ... Jeg står bare. Jeg tror ikke, du står, at du kommer ikke til at have en normal knæller. Hvad mener du? Du kommer til at have sådan en... Vup, vup! Hvorfor? Altså, du kunne køre på motorvej og køre følge med bilen. Åh, jeg tror så, at det er sådan... Det er ikke en knæller, du har. Nej, nok ikke. Nej, det er det ikke. Det er en motorcykel. Jeg har overvejet at købe det der cylinder, min ven, der. Hvilket? Det er Sports Polini. 70 kubik. Eller man vil også sige Polini. 70 kubik. Bare på sport. Men det er tilkørt, for jeg gider ikke tilkøre det. Lad mig gøre det. Du må gerne. Du må gerne. Du må videre det gerne. Hvor lang tid vil det tage dig, tror du? Nej. Sådan 2 dage. Så dem jeg sender til dig, man. Du har ikke engang set dem. Røvhul. Nej, jeg sagde ikke, altså. Men det er bare så værst tavlig. Det er godt nok den kedeligste film. Jeg har nogensinde haft den her. Holy shit. Long way. Turn away. Vi tager selv en short med sådan noget. Få ned der på at spille Red Dead. Vi kan ikke spille Red Dead. Hvorfor ikke? Det virker ikke sjovt. Bedste spil. Fucking godt spil. Vi kan også spille... Så var med Tobias. Hvordan er klokken kun 18, mand? Og jeg skal på arbejde i morgen. Stop. Hej. Jeg skal op hele natten, Victor. Skal vi så spille Red? Skal vi gå ned og spille Red, der? Skal vi spille Red, der? Hvornår? Spis. Igen? Det ved jeg ikke. Fuck, jeg savner Valdemar, mand. Altså skolen. Nej. Så vil det give mening, hvis du så i billedet, jeg sendte dig. Så lidt. Hey boys. Åh, det var fandme godt, vi gik ellers, du. Ja, okay. Okay, altså, skulle de tage lige, eller hvad? Nej, det... Nu var det overvejet, sagde vi skulle gå ind på Reddit, så det kan vi ikke nu have sagt tilbage lige om lidt. Nå. Du har fået et klip indtil videre, du skal se det. Jeg skal give den back, så. Hvad fanden er jeg fandt ud af noget i det første? Du er alt det lyder, jeg mener det! Okay. Hvad siger du så? Ja, i det første, så hvis du, når du spawner, hvis du bare prøver at svømme væk, så tager din karakter et billede op af den lille lorte cancerbarn. Så den, jeg sendte til dig, du har fik til at give dig. Jeg sendte det til mig. Ja. Victor, så er det er så ærgerligt, Valdemar, han... Ej, jeg tænkte, de her billeder, hvis det ikke du kommer der.
Hvad er det med Valdemar? Jeg savner ham, altså. Har du skulle få en guitar, da? Ja. Hvorfor ikke er I kendt ham videre, det? Har jeg jo ikke sådan snakket med ham? Nej, nemlig. Og det, jeg kendte, er ham, der var en fem guitar. Okay, det er lige det hele Valdemars skoleårgang. Tænk dig, om jeg er. Altså. Nej, Peter, excuse me. What are you doing? Hvad? Jeg sad og kiggede... Nå, jeg ved ikke, hvad jeg gik i gang. Jeg sad og kiggede på min klip. Oh my god. Fucking bums, man. Jeg skulle godt sige, at vi startede efter, at den skulle se at købe. Fucking irriterende. Jeg forstår ikke. Det siger nogen også altid, det, når man på skyde. Se, når man starter, altså. Nej, for ja, vi er ikke inde i spillet. Men hvad? Gør ud? Altså sådan en trykke Playstation-kamp, eller? Ja. Jamen, nej, det... Det gør jeg ikke normalt, men lige præcis det var fordi jeg sagde til Nora, at jeg ville sende mig med det klip i stedet. Okay. Oh no. Oh. Ra ra una na. Ra ra una na. Hende jeg købte af, hun giver altid. Hun giver altid. Der stod igen en gammel dame, der skulle købe kongeruller bag mig. Og sådan, okay. Det bliver 63. Jeg hørte ikke, hvad du sagde. Jeg hørte bare noget, hvis køkkenruller er 63. Han, hende der jeg købte af, hun giver altid super. Det er sådan, hun er nervøs. Ja, altså, jeg selv er. Det er sådan, hun er nervøs for sin egen år. Der er sådan, der kommer sådan en fucking bodybuild som dig, man. Hun bliver sgu også nervøs. 2 gram. Og der stod lige sådan en gammel dame med sådan en køkkenruller under armen eller lidt. Nå, Tobias. Nej, Ellers andet. 2 gram. Skal være rullet. 2 sekunder. Jeg tror, jeg vil hele tiden spørge Emilie, hvis vi solgte noget, vi skulle sælge det med i hvad hedder det, Harleyborg. Det må være så sjovt. Kan jeg se noget i det? Det kunne være. Jeg vil prank en eller anden gammel mand. Sådan, altså, hvis der stod en gammel mand bag den unge person, der skulle købe den. Så ville jeg lade den unge købe, og så er der bare en gammel mand, der kom, så spørger ja, i det. Ja, i præcis. Hvor er blevet double raped? Altså, hvad mener de? Det er ellers vil jeg spørge. Nej, jeg gider ikke, hvis man bare spørge en gammel mand. Jeg kan se noget i... jeg har faktisk lige her. Det kan du tro! Er du sikker på det, dig? Du har vist en anden forsyre der. Jeg tror slet ikke, jeg kan sende til dig. Så havde jeg ikke sende til dig. Det minder mig om det der. Det minder mig om det der. Dream versus Rosa Park. Jeg har set. Bo, stop. Jeg har ikke set det. Jeg har set det. Nej, jeg har ikke. Hold mig kæft, jeg vil se nu, hvorfor er Tobias? Han sagde virkelig det samme som mig. Så ved jeg, men du er den skadede NPC, bro. Nå. Kom nu, Shorty, tag det sammen med, kom. Jeg skal... Nej! Nej! Du er min skadede NPC. Jeg er ikke engang skadet, mand. Peter, kan du flødebolle over lidt ting? Okay, Victor. Har du flødeboller? Jeg prøver ikke, jeg bliver bare sådan en fucking vulkan. Oha. Det der ikke har du flødeboller. Altså... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det. Hvis du selv er blevet til vulkaner. Det er ikke en vulkan. Har du... Okay, har du gavs? Det er det på spørgsmålet. Okay, jeg skulle... Men hvad? Hvorfor? Har du ikke haft den samme pakke som på en masse? Jo. Hvordan? Bare ikke, jeg skal ikke. Og honesty is the best policy. Så mange har du tilbage? 2. Hvor er du syg, mand? Ja. Nej, altså! Altså, helt seriøst, what the fuck? Ej, så skruer de. Ser du? Ser du backflip? Ja, nej. Jeg har egentlig set på, at du gør, at jeg sidder og stenet. Hov, altså, du stinger lige dit liv og stinger, hvad mener? Altså, jeg tror ikke, jeg har nogen sådan med, at Victor ikke stinger. Det gør jeg bare, når jeg spiller. Jeg spiller for at snakke med folk. Jeg kan ikke spille fucking tæt. Jeg kan godt lukke op, der sparer ham i stedet for at gå op der på bolden. Ho! Tobias, der har fucking superkraft. Gå nu væk. Okay. Ja, du ligner op, hvis der er super meget kraft. Det er superkraft. God til komedisk timing, mand. Sådan åndest, du ligner en, der er superkraft. Ikke tage med sindssygt æble. Prøv at du faktisk stopper den, og så vil jeg nu gøre det der. Du har. Må du udse det? Okay.
Okay, der er bare slet meget stisser. Jeg har. Ja. Okay, den... Ja, ja, det er ikke lige sjovt. Jeg synes, det skulle den vej. Så går det bare svært for os at vinde. Er vi der ikke? Hvordan misser han den med spicen og ligger helt stille, bro? Hvordan misser han den igen? Nej. Bro, jeg bliver sur. Jeg virker meget godt, det der for det. Skal det ikke blive like, moan? Haha. Ja, du skulle kysse mig, jeg gad ikke blive det. Jeg mener, bare drik dig selv, når du skulle have det. Hvad sker? Jeg synes, det sker noget, NPC. Ja. Og vi har 16 sekunder, det kan vi nemt. Ja, vi har også en skaldet NPC. Det har vi nemlig. Skaldet NPC med superkraft. Så, altså, kan I tage det sammen? Jeg sidder og carry jer på de pointene, mand. Altså, du er en taber. Hvad? Hvad mener du, du har mindre point? Nej, så okay, hvis det er. Det var jo sådan en joke, din idiot. Nej. Sjov joke. Jeg har kraft med et A, sådan så I kan blive. Okay, nice, Jordi, nice. Det var spicy der, man. Ja, det kan ikke bruge så meget der. Jeg har superkrop, jeg har superkrop. Kom nu. Nej, det er en, hvad mener de? Det er en, hvor? Nej, hvad mener de, mand? Jeg ved, at Nora, han har så mange ting, der er super. Han er superkrop, og han er superkrop. De er faktisk dårlige venner. Du er en PC, du kan ikke tage det, det var ikke følelsen. Det er nu 8. måned siden NPC var sejt at bruge. NPC'erne er de eneste, der er stadig selv på NPC. Du følte så sjovt, du sagde, at du var været kvinde til sidste. Fuck, hvad er det? Jeg synes, det var særlig sjovt, det der nu. Hvordan kan man få sådan en light touch? Det er fordi, han er en lille tøs. Vi tør ikke en mand. Jeg kan ikke finde ud af, om du prøver at lave et falsk grin, eller du rent faktisk bare sad og grinede. Det er sgu da falsk grin. Okay, hvad laver han? Holy shit. Oh fuck. Jeg var spiked, så vil de røre den. Giv mig den. Oh, Tobias, mand. Fuck no way, mand. Cause I'm only human, after all. Yeah, I'm only human, after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Okay, lad mig simpelthen lidt for en måned med den tornado der. Some people got real problems. Oi, Felix, så kører du. Some people out of love. Så kører jeg. Some people think I could fix them. Only Lord heaven above. I'm only human after all. Yeah, I'm only human after all. Don't put your blame on me. Hvad mener du? Jeg søger, om vi er det rigtigt. Jeg gjorde sgu det. Hvad mener du? Hvad sang jeg forkert? Oi. Jeg kan ikke huske, hvad du sagde i stedet for Sorgen. Så jeg ved, hvor kom du ind i skole, vi har vikar hele dagen? Skole 10.40. 10.40? Ja, hvis vi skulle ud 10.40, så havde vi vikar resten af dagen. Det er jo egentlig sagt, det kunne jeg ikke komme i skole, fordi jeg vågnede op lidt tidligere, men jeg har godt hørt til det tid. Den tid. Jeg bomber bomber ham. Okay. Problem. Jeg blev fucking obliterated. Men han har lige svoret. Hvad er han din svoret? Haha, vi tager dårligt til Rackley. Holy fuck, man. Hvor? Haha. Ej, stop nu! Okay. Skal jeg så... Nej, nu er ikke gør det der. Du spilder de boost der. Og vores tid. Jeg spilder ikke jeres tid. Faktisk, jeg spilder kun min egen tid. Du har sådan 3 måneder tilbage med dit skaldede kantor. Jamen det jeg mener, du er YouTube Shorts personen. Okay. Okay, Victor. Det er der med de forskellige skin til Fortnite. Og vi kan lade os være hop. Hvad kan jeg skrive til Fortnite? That is what is for the champion. Ja, det er en god. I love since I begin, yeah. Ja, jeg har ikke kendt sangen, det er det værste. Du er lidt sjovt.
okay, shorty? I have a plan, but the haters are not gonna like it. I have a plan, and the haters are not gonna sabotage it. I have a plan, and the haters are gonna sabotage it. Oh, shit! I have plans that I cannot take because the haters will sabotage it. I have plans that I cannot take because the haters will sabotage it. Okay, 165. Hold da helt magle. Jeg holder magle. Jeg mærker, hvordan jeg kigger efter ham på kick-off. Bare den type. Få lige kigge på kick-off. Jeg er fint, det er fedt, det er shorty. Den eneste grund, der ikke redde det der lort flipper. Fuck den i sidste spil. Men den var ikke at ende med det der igen. Fuck, vi er sygt din mas. Det er meget emme. Mennesker har ikke kaldt. Nu var det noget. Dag 561 af eksperimentet. Jeg har desværre ikke fundet noget sasa. Kom nu! Du kører mig altså. Du kan ikke bare stå der. Jeg er dansen her. Ja, det er mig nu. Det er min personlighed. Det er det hele. Det er min mors personlighed, tror. Hvilket, hvad mener du? Altså, hvad? Så det vil sige, at jeg har en personlighed, for jeg har ikke noget hår. Det er ikke shit. Det er bare endnu et tegn på en NPC. Det ved du ikke. Hvad ved du så? Jeg kan næste spørgsmål. Han er fanget, fordi jeg skal reporte den op. Til Sirio. Åh, pisse. Fuck, en vinkel, er du sindssyg. Må jeg se vinklen? Han er helt vimmer. Han ja, dæmmer du det, ja. Fuck, den er vild. Nå, tilfra. Det dør jeg se. Haha, I just scored, lol. Nu er færd. Jamen, hej Fidak. Jeg skal bare skrive ud, det er den samme kick-off, som du brugte på samme fredde for 3 år siden. Ja, hallo? Du er sikkert da. He love you. Og så mit job, så står der bare det der. And this one is fun to jam in. Yeah! Oh, faker, faker, the faker. Åh, vi tager det sejt godt. Well in running. Well in running. Calculated. Okay. Oi. Lad os tuse. Har du taget TG? Trash game. Hvad? Trash game. Nå. Hvad, Tobias? Ole, er det, at du var på konto? Jeg til Ole. Jeg var Ole. Nej, jeg sendte det til Ole. Jeg skal til Ole. 1800. Hvem er Ole? Det skal nu ikke... Okay. På din account, din second account hedder Ole Larsen. Åh, oh, det er din Nu har jeg din fars nummer, jo. Fuck, hvor er du dum, mand! Ej, hvor er det sygt. Jeg vidste jo godt på hans far, men jeg sad og bare tænkte på... Hvis jeg prøver at være lidt logisk, hvorfor ville hans ven sende sin far så mange penge? Nej, du prøver ikke at være logisk, du er decideret. Okay, hvem skulle ellers sende så mange penge? Ja, alle andre din fucking far, hvad mener du? Nej, det skulle aldrig sige et spørgsmål, man skal sende mange penge. Jeg ville sgu da aldrig sende 1800 til en ven. Hvis du skylder ham penge? Altså, Oliver, han er sgu da blevet skamme for 2000. Jamen, han skylder ikke 2000. Hvorfor skulle du sende... Hvorfor skylder du din far 4000?
Det holder ikke 1800 kroner. Du sendte den der to gange til mig. Nej, jeg kan. Nej, hold nu kæft, Noah. Jeg mener altid, kastrere dig selv eller andet. Nej. Så det vil sige, at hvis jeg bare sender dig screenshot af, jeg har sendt dig 10 kroner på gangen, så må jeg sende dig 10 kroner. Nej, men det er jo bare mere logisk, kun at sende den en gang. Det skal jo præcis til skabe for dig. Fidok, Fidok, fuck dig, man. Fuck dig, Fidok. Du er så dum nogle gange. Også det er så fucking irriterende, Fidok. Det er så irriterende. Hvis jeg skulle sende, om 6.300, så havde jeg nok sendt mig 6.300. Så havde jeg sendt om 1.800 to gange. Nå ja, det var selv nok, okay. Okay, men Fidok, nej, Victor, nej, Tobias, hvorfor sender du til din far 1.800 kroner? Jeg forstår det ikke. Skal du betale for husleje? Nej, jeg skylder det. Det var sådan en lille fjolgøj, jeg kan jeg har ikke kæft, for jeg er ikke Oliver, så vild med mig. Ja, Oliver, jeg skal betale husleje her. Skal jeg bare lægge penge? Nej, det er fordi, jeg bruger alle penge på Bastian. Bro, jeg kan godt lide Bastian, ikke? Han har fået en PlayStation 5, Oliver har stadig grået med den samme trøje, så det synes. Det er så sødt, man. Nej, han har fået PlayStation 5. Ja, det har han. Nej, det er sygt. Åh, kæft, man. Det er sygt. Det er det virkelig. Og han har også Bastian. Ja, Bastian har en anden fucking rig far, der bare sidder og sætter fucking børnepenge til. Derfor han er så fedt. Jamen, han har jo en anden far, det er ikke Martin, der er hans far. Ved jeg godt. Okay. Det er han da også heldig. Okay, må jeg røre bolden, mand? Jeg har superkraft. Nå, tak. Igen? Joj, høj! Nej, ja, ja. Ja. Det er snart tid til en pause, Så kan der være en lillebror gå ned. Så tid. Nej, men ikke sekundet, hvis vi skal lægge en fald. Men sen kan du gå ned. Så kan det lige mindes. Ellers bliver du kastreret. Det har jeg altså noget gjort. Tobias, try not to... hvad hedder det? Double commit challenge. Det er vi har. Nu er faktisk hent the ball challenge. Extremely hard. Okay, skal jeg prøve at bolden der? Okay. Det gør jeg ikke engang. Ja, du viser nu, bro. Okay, hvor er det godt. Så viser du også den der, bro. Ja! Fuck, det var okay. Backwards goal også, man. Holy shit, man. Hvad skete der? Du så det ikke på min side, bro. Holy shit. Hvor er det så klivet, ja. Hvor kan du se, vi spiller meget bedre, snart Victor ikke er her. Det har jeg ikke set. Jamen, det er jo rigtigt nok. Ja, jeg tror også, det er fordi en af dem er live. Jeg skylder det. Nå ja. Er også er de bare virkelig cheese, altså sådan. Okay. Holy fuck. Den blev frosset. I got it. I got... Okay. Nej. I got it. I got it. Let's do it. Let's do it. Han hedder Victor. Han hedder Victor Rocket League. Nej. Du er goofy, man. Hvad siger du om mig? Nå, det var der hedder Victor Rocket League. Nej. Hvorfor hedder han også det? Ej, det er der grin der. Du er sådan en hund, der bare bumper og krasser eller den. Hold i kæft. Victor, hold i kæft. Men han kæmper ikke, bro. Det er det, jeg har hørt på de sidste par dage. Jeg har aldrig prøvet noget, da min mor kom ind lige før. Hvorfor? Det er simpelthen, ja, Victor, jeg synes, du skal prøve at word til dig lidt anderledes. Jeg synes, du skal prøve med dig. En time og 30 minutter.
Kan det være, at jeg skal have noget tid for at lave koder? Jeg kom til at høre god grøn, blå map. Altså, jeg ramte den der til sidst, synes jeg. Nej, jeg ramte den der til sidst, jeg så. Nå. Når du magte min controller, den rystede. Lidt op. Ja, nemlig. Hvis jeg ikke gør det, der han har ikke tabet den, eller han har tabet den. Jeg tror godt, I alle sammen udmærker det. I hvert fald, at min mor kom ind på en lærte for at hente min lillebror, skal det siges. Så står den på partyskærmen, fordi jeg skulle jobbe mig selv. Og så spørger hun mig, hvad fanden Tobias myggestik, og hvorfor er der et billede af Henrik Udstik? Det kunne vi tage med. Hun kan ikke spørge mig. Jeg sagde bare, jeg sad, jo, der er der har billedet Henrik Udstik. Ja, men øj, hvor du dum, Victor! Han har jo ligesom et billede af mig, din idiot! Jeg må vide, hvem du er. Nej, vi spurgte, hvorfor ham der er sat og spritter på, er stillet af. Ja, det ved jeg ikke, heller ikke. Hun kender sgu da ikke sat og spritter på. Jo, hun ikke. Jeg troede virkelig, I sådan var virkelig gode venner med Sander, men hun bare det ikke. Hvad er det, der står chat? Victor likes his mom a lot. Hej, du siger mom, mom, mom. Mom? Du siger det sådan her. Du siger det sådan her. Mom. Mom. du siger det sådan her. Mom. Få Victor under kæft. Jeg ikke ligner Victor. Du kan virkelig. Oi. Det var sjovt, da du kom i partiet. Var det tournament? Jeg ligger med det igen. Skyld jer forfælde. Nej, jeg så. Der er 2 minutter tilbage, bro. Skynd jer fucking igen. I godt nå det. Vi skal bare ikke få mål. Okay. Nej. Nej, okay. Ja, okay. Der fik de. Okay, nå, det er min tisse. Nå, men. Hvorfor er det så tæt på? Når du skal ikke skynde mål. Man bare lukker røven. Ikke skyd, Jørgen. Nej, jeg skulle ikke. Jeg har spurgt mig, han er Batman, dreng, han er Batman. No, I'm Batman. Okay, fuck. Ja, lige match. Er det faktisk mig, der skal lide det? Se, jeg sagde, vi kunne nå det. Vi når det sikkert ikke, fordi jeg skal skrive navnet af mit. Reset for Tobias. Victor? Hvad er det, du siger? Victor? Det er din dag! Nej. Victor? Nej. Victor? Nej. Victor? Fredrik, er det snart for os? Det er det. 60 sekunder før tøjnummer. Genialt. Hvad når vi da også på så lidt tid til det? Fucking en forseelse af TikTok. Ja, det er den ikke. Og så lige med kommer den der. Se noget. Kan ikke blive mere goofy. Hvad er det lige challenge til det? RLCS, no. Hvorfor kan det sidde tørt? Ringer så nylig. Sådan der. Det er jo ikke engang tørt nok, det er det værste. Nej, jeg har jo det. Jeg må gøre det. Sort sidst. Jeg lorten endte med værelsen. Fordi vi slog på det. Okay, jeg tror du var f***ing fys. Nå. Det lukter lort. Hvor prøvende fy? Fordi jeg lige har lavet lort. Fordi jeg nu ikke tør det der. Fordi Christian lort over i hjørnet.
Den nødgjorde at komme ud. Ah, nu giver det mening, hvorfor jeg så dårlig til AirDrop. Jeg så din video på, why mistake you 100 make in an AirDrop. Nu kan jeg se det. Gjorde det så? Det er meget bra. Jeg fuste, mens jeg skulle AirDrop min bil op mod bolden. Fordi så var du over bolden. Det er derfor, at jeg ser mig AirDrop skynde ned, nedad. Skynde aldrig. Fremad eller op mod bolden. Så du har lært af dette tip? Hvad? Så du har lært noget af dette tip? Ja. Og det er jo super stærkt. Kan jeg nå skide på 3 minutter? Nej. Nej, men det er sådan, hvis jeg ikke gør det, så dør jeg. Jeg har det også sådan lige nu. Men vi må holde det. Åh, det stinger! Hvis jeg vil holde det længst. Jeg har det. Extreme challenge. Who shits first? Held i aftershock, nej. Jeg kan det ikke vinde. Nå, jeg havde 20 sekunder at vælge navn, ikke? Og så spamme min keyboard, og så stod der nækker. Så det stod, this club name, nej, this team name is not allowed, så jeg skulle skrive det igen, så jeg skrev det noget. Jeg spammede bare min keyboard, der stod der, M-E-G-G-G-A. Ja, ja. Så vildt. Det var Peter, hvordan har du det med dig i det? Der er game mode, det er Black Instruments, og man hurtigere game mode, og man dør nemmere. Nej, men det er også nemmere, men har du med det? Hvorfor er vi i Diamond Tournament, du ikke far? Nej, det er ikke flygt. Hvem siger, vi er det? Det er vi, ja, prøv at give ham der med Diamond, og vi er meget... Jeg har tit den position 8. Ja, nemlig, så vi kan ikke være andet, så skal han virkelig have top mange. Og mig og Nora slå, vi kommer helt til med Diamond Tournament. Nå, skal jeg lige lade hårdt stage, klar? Jeg blev lidt flot til det, så jeg nogle gange gør det. Ikke også. Nej, okay, jeg har heller ikke gjort det lige på. Det der, hvor den går op ned, hvis jeg kunne klinge. Jo, jeg svarer, at der var en dag, hvor jeg gjorde det sådan 4 gange. Åh, vi har den samme boost. Det er da faktisk klinge, jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke tænker ud. Jeg har stand up. Fuck, så sejler du der. Åh! Tobias, nu har uploadet på Instagram. Fuck, så sejler du. Klem, jeg har aldrig været på Instagram, så hurtigt på. Åh, oh, mand. Sådan. Nu. Åh, 10-10 smash. Det er nu, hun godt kan lide små reddepakker. Ja, det er hun. Ja, Tobias, du må lige ændre din adfærd lidt. Du må lige sige, fuck dig til Khadija. Du må lige blackface mig selv. Jeg fik lige en besked, men jeg kan ikke læse den. Still faking as a girl, sus. Hvad? Hvad? Jeg fik en besked over PlayStation. Hvor der står still faking as a girl, sus. Hvad med har? Det kan jo blive holdt der. Det gør den bare skrive. Hvorfor må du skrive med? Jeg ved det ikke, bro. Tobias. Det siger mig, der var sådan, I'm a girl. No. Jeg tror, det gav mig en lotte i sådan vand i, og så var de sådan, hey, lotte. Og så skrev jeg, that's a man. I'm actually lotte. Og så troede jeg, det var en pige. Det er champs. What the fuck er det her, man? Nå, Fylde, du skal lige lære rotation der. Jeg giver lige det quick view, okay? Der må kun være to op på banen. Altså op på den anden halvdel. Og den anden skal shadow. Ligesom her, hvor jeg er tilbage på de to oppe. Ja. Så hvis du vil se mig nu oppe, så skal du altid være tilbage. Det er bare sådan en basic view, altså. Den gælder ikke, når du kommer op i højre, der skal du... Der er der virkelig kompliceret position. Hvad så, når du er nede på vores? Er det så bare alle tre? Ja, så er det bare alle tre. Jeg har den her. Jeg har den igen. Please don't... Nej, jeg har ikke boostet dem til mig! Det var så clean, det der. Don't cry, cause it's over. Cry, cause it happened. Tak for den inspiration. Oh. Tak, Noah. Ja, det er mål, det er mål. Hvis du kunne fuck af med dig, mand! Nej, sorry. Jeg kommer tilbage. Better be, man. Better be. Push. Nej, Og så en bounce. Lad en bounce, tyser. Fuck dig, Dave. Skal jeg spamme? Hvor han hedder Oliefan? Nej, det hvad hedder det? Okay. Det er Nynnes vente der. Det er Dave med bilen. Oh, shit. Fordi push den der. Vent. Okay, sorry. Ja, ikke noget alligevel. Jeg er død. Nej, jeg er ikke den der. Jeg er helt fucked. Det finder. Ellers tager vi bare same chance. Så kan du også høre, at vi kommer et plat. Sådan noget. Og hvis det er plads til det, så bliver hype. Nice, yeah. Thanks. Jeg har været meget glad for at vise plads til, så får jeg mig kommet til.
Og jo, hvad kæmper du for? Hvor jeg lægger mærke til, at jeg har vundet 6 platinum i alt, kan man sige. Så har vundet 2 diamond-platinum, så har vundet 2-platinum, et bronze-platinum, og jeg er meget serveret svært et bronze-platinum. Fuck, det var synd for dem, mand. Der var et game, ikke? Der var et game, der hed We Will Forfeit, ikke? Vi vinder 17-0, men jeg tror bare, de ventede på, at vi forfeit, og det gjorde de aldrig. Så de sad bare så og skyde 17 mål på dem. Jeg har søgt dem, jeg har. Oh shit. Ah, sorry. Jeg var bange for at tage den, fordi jeg skulle lide. Altså, giv det mig til Goose, hvor der er David. Hvorfor er David en mur, mand? Petition to remove Davids testicles. Permission granted. Yes, okay. Permission granted, soldier. Nice hit. Oi. Ah, jeg fik det. En eller anden russer gør. Tøs, hvad jeg er inde og boost. Au. Break. Jeg har taget en big pad. En big boost ting. I fucking... Ja, jeg var ikke engang også big. Kan ikke lige tage en kop. Jeg skal holde pushen. Jeg er med. Ja. Jeg har. Ja, sorry. I'll go back. Okay. Åh, den kan du ikke lide, den der shorts. Den kan du bare lide til. Tak, Thomas. Gystik. Altså, boost. Sorry. Better be. Jeg pusher. De er ham der. Nice. Jeg blev fucking penetreret. Shorty, den har. Yeah! Ja! Fuck, det var sidst. Du kunne måle det der. Ja, du får ikke, der skulle. Det er lige noget til gode formål. Der stod 2 på målet, mand. Der er David, han er bare en mur. David, han er in his feels, mand. Ja. David blev nødt til at gå i FK, han skulle hente den nu. Nej, David, han var lige på den der, I'm breaking up with your text. Så facetimer. Nå, men sådan kan kvark, ja. Sjovt, hvordan kan du forklare, at du tog midtboosten, og så når jeg går tilbage, så er der endelig boost? Det var Victor. Ej, okay. Nice job. Thanks, JK, still less. Report. Nej, med B-cutting. Sorry, med B-cutting. Men det gør den ikke, når du skulle spille ja. Spam de knapper efter, du skal. Jeg skal løbe den, okay. Ja, det var okay. Tænk dig bare, det er second chance. Ja. Nej, vi kan godt nå det, drenge. Easy Bozo. Det er bare okay. Easy, det var heldigt. Han bor stadig Bozo, mand. Det er ligesom at sige NPC, synes. Nej, det er værre at sige, end jeg siger NPC. Skaldet til put. Det var plat. Kan jeg stadig ikke lide dig, Victor. Nej, nice, det er godt. Victor, du ligner egentlig lidt Beyoncé. Fordi... Jeg stiller ikke spørgsmål. Perfekt. Ankommer. Perfekt. Ole. Er du enig? Loven er blevet stram. Nej, loven er blevet for stram til at sikre den tryghed og stabilitet, som flygtninge har brug for. Derfor har vi brug for bedre og mere lige beskyttelse for alle flygtninge i Danmark. Skål nu. Alle flygtninge har ret til beskyttelse. Jeg er ikke enig. Okay. Drake og Frank Ocean. Det kan man ikke sammenligne på nummer. Michael Jackson og Drake. Det føler jeg heller ikke, at man kan sammenligne på nummer, faktisk. Drake og
Tinkle, tinkle, little star. Ja, tinkle. Tinkle, little star. Skal jeg tinkle din star? Altså... Din brown starfish. Jeg vil med at tænke over den, hvor klammer blev den. Hvorfor er det så svært med ærkehul? Der er en af jer, der vil købe. Der er en anden, der sælger 15 golden moons for 1950 credits. Ja, okay. Hvorfor har han også 15? Jeg synes faktisk, jeg ved. Hvis han åbner alle dem, så får han lidt mere værd. Nej. I will believe so. Og på 19, så er der jo nærmest 100% chance på en noget farvet exotic eller noget sygt. Nej, det var 15 på 1950. Ja, ja, nemlig. Ah, okay, jeg ved ikke, om der er chance var bedre, vel, men der er jo... Der er meget højere chance. For han får en god item. Ja, men altså, jeg vil nok ikke hvis... Sådan, hvis nu havde så mange, så ville det være dejligt at få 1900 credits ind, hvorfor kun rare ting og noget bord. Men du vil stadig være fedt at åbne 15, sådan det er unboxing. Ja, han er det. Især hvis du får noget godt. Men det er det, jeg forstår ikke folk, der sælger dem. Jamen, jeg forstår ikke folk, der sælger dem ligesom dig. Jeg nyder at åbne dem, du. Jeg nyder ikke åbne. Jeg nyder virkelig ikke åbne dem. Det er gambling på et børneniveau, synes du. Og det er det, og det er det virkelig. Oh, wow. Og jeg skal lige høre, at lave nogle clean ground air dribbles, så de sender dem til jer, før vi starter. Nej. Selvom bare tvivl, okay. Jeg sender dem alle sammen. Så jeg får nok ret mange... Ret mange, ja. Lad være med, eller hvad? Det er TikTok sounds. Safe sounds. Ja, ved du, TikTok er faktisk... Det er cool. Save what you're spoken to! You answer to me! Yeah. You provide for me! Provide for you! You belong to me! Fredrik, det er sådan, at det niveau er ground level, du får. Jeg ser på noget, at I ser på noget der sign. Pis! Ja. Jeg tager min ashwagandha nu. Vi tager den nyt, skal tage før du bliver senere. Ja, men jeg kommer ikke til at sove nat, jo. Det gør du jo. Det gør jeg jo ikke. Det skal jeg jo på arbejde. Perfekt, ja. Ja. Så du har tænkt at være vågen og så tage 10 eller lave en døgn og så tage 10 times arbejde. Det har jeg gjort før. Min krop kunne holde til. Min krop vil ikke kunne holde til. Der er jo findes energidrik på mig. Ja, og... Det virker. Så du vil gerne udvikle din krop, eller hvad? Hvis jeg kunne sove, ville jeg gerne gøre det, men altså, jeg kan ikke. Du skal bare gå i seng, du ved ikke klokken 11, eller hvad? Men altså, jeg kan jo da ikke rigtig snakke om at udlægge jeres krop, men det bliver lidt vapor og sådan noget, så ikke på noget, men altså... Ja, det siger jeg heller ikke, jeg gør. Nej, nej. Jeg siger bare, at jeg gør det på den måde, det... Det er så er de hestepiller ned. Talk like an angel, walk like an angel, act like an angel, act like an angel. But she's the devil in disguise. Hvorfor har jeg ikke fucking... Oh my god.
For jeg mistede mit flips af det hurtigere end jeg burde. Holy fuck, det måske blive. Det var lige der. Jeg skal lægge en svar på 4 videoer, og vi nævner det måske flere. Ej. Kan jeg sgu slet ikke holde til? Det er så slikker. Jeg lov, hold op beach flip med. Fuck, det er svært at lave PC. Oh my god, what the fuck? Hvordan gør folk det der? Holy, what the fuck? Nej, så han... Nej, det er ikke lige der. Så du måske flikker, det var fucking clean. Nå, men altså sådan, det ser måske ikke så clean ud, men efter jeg fundet ud af, hvor svært det er at lave et måske flik med power, jeg også sætter fucking clean. Og lave horse flash der. En gang. Holy shit. Please heal. Okay, jeg skal ikke. Ej, hvorfor er det så nemt til at lave clean? Prøv at se, jeg kan nemt lave breezy flicks her, ikke? Men du ved, når jeg skal gøre det sådan på et bold, så er det på en shot, man. Vil du trykke ready? Ja, hvis jeg ikke har lyst. Så må jeg komme og kysse dig på dit store forhold. Så skal du bare lade være, hvis du ikke har lyst. Nej, så må du komme og køre, kysse ham på hans forhold. Så kommer David, bro. Så jeg vil gøre det. Ikke David. Han kommer med sin bil, bro. Ej, David kommer ikke. Han har en bil. Hvor en bil kører? Bro, jeg cringe det, han sagde. Og jeg har sjovt, jeg har. Hvor en bil kører han? En BMW? Okay. Jeg ved ikke. Jeg er sorry for kickoffen der var ikke lige med. Kom, vi pisser på dem her. Kom så. Der er sådan her gode komps, der er sådan her gode komps, der er mod kom. Jeg er midt. Ja, det er godt. Ej, det er et mod. Nice. Vi skal have gode komps, okay, drenge, kom så. Hun er træt. Jeg synes, vi brætter af varme. Kom så, I har den. Ja, den er også okay. Svær. Ja, den er også svær. Hvor er det bønt til hjemme? Hvor var der købt den her shoppen? Eller er den gold? Det kan ikke være gold, den er der ikke. Det har ikke set, der cheated han. Jeg forstår ikke helt cheating. Altså, skal vi gøre sådan for nu, at der er ting, der cheater, eller hvad? Jeg er ikke på det her skud. Okay, Victor. Du spurgte venstre, hvad er det, der mener med okay? Jeg tager ikke noget. Men var han ikke også ham, der klagede tidligere, om han ikke kunne skid, og så sagde jeg lige pludselig, at jeg ikke kunne høre det. Det var helt fint, før du ændrede den. Holy shit. Jeg skal bare sgu... Oj, det er ikke ret smule, det der. Ja, det er ikke ret smule for mig. Arh, så misser jeg, bro, så misser jeg. Arh, jeg har den. Arh, pis. Okay, og så slutter den bare direkte. Altså, yes. Jeg skal sige, det var fint, fordi det kunne bare være et pass, okay, men det nej. Men de kom ind og alle sammen nice. Meget, og det er da dårligt. Okay, han har den. Nej, jeg kører for mig efter den. Nice. Det er ham. Ja, han har det. Det er sådan en bounce. Ja.
Sorry. Altså to op er hernede i vores ende, ikke stress? Det er jo som at det giver mig stress, at den vibrerer så meget. Hvor ligger du den også ned? Vi skal tage vand. Jeg drikker vand her, ja. Giv bare pivo i. Jeg har den, jeg har den. Okay, så bare lige være sikker. Holy shit! Nice. Jeg har mere oppe. Nice. Bare kæmpe på den, bare kæmpe på den. Ej, hvor er den oppe? Hårdt plads, hårdt plads. Ja, ja. Jeg har den, han er boost. Jeg har den der. Kunne jeg føles, du går med, at man har tre hoppe på et tidspunkt eller sådan noget. Sådan næste chapter. Du kan slå dig til ind i træningsscenen, så du har ind i jumps. Det er for mye. Eller nej, det ved jeg faktisk ikke, om det er bakkesmål, jeg gør det på. Jeg tror det faktisk, det er bakkesmål. Jeg skal synes, at downloade fra min PC. Ej! Den ligger der, så står en vej ind. Ja, sorry. Bro, det er det. Og så pitcher han. Jeg går imod. Brøndtjul. Jeg har den. Nice. Jeg tog hans boost. Sorry. Ej, det er det. Nice. Og bare kæmpe på den. Bare kæmpe på den. Hårdt, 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 hårdt. Ja. Jeg skal så prøve at komme på ham. Det er fint nok. Er vi tilbage? Ind og handle? Nej. Det er fint nok. Holy shit. Holy shit, hvis jeg var oppe der, det var sygt. Shawarma kød, bare. Et mål. Nej. Nej, okay. Nej. Jeg havde en real spit. Nej, det er ja, tæt du. Til dig, Sjøl. Ui! Åh, et pass play. Fuck. Bro, hvad er så, kan de lave mig, hvad sådan fucking mur? Fucking real spit. Han er den eneste, der gør noget på deres hånd. Ingen andre øjne. Ja. Ja. Fuck, oj. Bro, han carrier lige nu. Virkelig, ja. Kør videre. Ja, vi var der ikke, sorry. Ja, det kan jeg se. Det er det. Åh, okay. I'm sorry. Hvor så er det, at Shoganda er fandme til at spille godt. Okay. Oh, sorry. Hvis det er et mål, så bliver jeg så super sjovt. Så var det. Det er stadig ikke nemt lige. Nice. Jeg er ikke klar for noget. Jeg er med oppe. Oven. Okay. Er vi tilbage? Nej, mand. Sorry, Jørgen. Skal du vej? Tror ikke, jeg er det gået tilbage. Fordi Fitter kan være lidt vildt bag. Er det der kommer op nu. Han passer lige til mig. Kan han gøre det igen, Wheels? Okay. Holy shit, mand. Hvad er det nede? Jeg håber ikke. Nice. Til dig. Jeg har ikke noget boost forresten. Ej, fuck. Freestyle. Okay. Åh nej. Ud indtil dig. Jeg har ikke noget boost. Oh my god. Holy shit, man. Fuck, der var delay altså, du kan seriøst ikke blive med at lave om, for jeg ved godt, du skal jo take the shot, men altså, du ved... Kan vi ikke bare lige... Altså, tager venstre stadigvæk, eller ej? Man. Sorry, du skal bare... Lyt til min komst og se min komst. Det er ikke... Det er ikke sjældent. Spiller ikke vand. Åh, er der bare lige med mod for mig. Altså, det er bare mærkeligt at lave om på sådan en strategi. Jeg føler bare, helt tiden venstre skal tage. Er den ude? Oj, Tæmning er at spise myg. Jeg bliver tilbage, dreng. Jeg er ikke lige... Jeg har 7-7. Det er lige så fint jeg. Skal vi tyve bare pushe det. Jeg er tilbage. Hold bare, okay. Jeg tænkte, jeg vil snyde ham. Nej. Ja, igen. Han var også... Kæmpe. Sjovt.
Mm. Jeg er ikke noget pust, men... Øj, jo, nu har jeg... Ej. Ja. Jeg har intet pust, jeg kan ikke gøre sådan noget. Svage. Den er igen, den er igen. Øj, okay, nej, det der... Åh, det er rødt. Spawn pust, spawn for hyder. Altså... Holy shit. Det er også mange her. Han har ham. Fucking er sidst irriterende. Okay, okay. Han er bare der, bro, jeg kan... Ja, okay, det er fair nok, fair nok, fair nok. Bro, min hjerne kan ikke læse noget der. Jeg har snart ikke noget. Bro, jeg havde ikke en big pad helt, eller en 100 pad helt det der game. Jeg har helt det der overtaget. Rubber vi? Fuck, goofy. Talk like an angel. Talk like an angel. Oj, level 97. Boost, limited wheels. Sygning, altså. Fuck, jeg er nærmere på lige nu. Nu må rundt det over, fan. Hvor mye godt gennem at take effect til det. Det bestod jeg ikke. Kom med den, jeg må forklare den. Hvad stod der? Jeg hørte lyd, hvad stod der? General Tagger, homie brings General Tagger back to the crib. Hun er sådan en tynd pind, eller den, så bare, ja, og så pounder han hende, for at komme hårdt. Jeg tror ikke, det er det, jeg mener det. Talk like an angel. Your boot, fade 2, og mini fenomen nummer. Holy shit. Ja, du startede med at skamme dem, var det ikke der? Holy shit. Your boot. Den er midt, den er midt, den er midt. Skud. Ej. Skal lige åbne noget, skud sjovt. Hvad skal... Shy! Og jeg har... Nice! Low five! Hvorfor skete der aldrig en rigtig game? Hvad er der en tænde med det? Hvorfor er det fucking rent den her? Guld tænde med det? Nej, guld er ikke helt det. Hvorfor flashpinger din fucking smørte? Hvad er det med? Nå, fedt nok, Ice Age, den er 300-400, men der er ikke nogen, der kan købe den, fordi det er stadig veldig også. Jeg får straight up flashback. Nej, så den der nuke, det er en flashback. Ja. Ah, den der, den clean with it. Okay. Ja, selvfølgelig er den altid flashback, ikke? Men det der, det var sådan ekstremt stor, helt vildt. Jeg ved, det er også bare den her pil, jeg har det på. Ikke med vilje. Det er også der, skal vi lige have 100% matching cars, bare lige for at gøre folk vandet. Men Nora har jo ikke taget til nye wifi. Men det er der heller ikke. Jeg tænker, vi tager Octane eller noget. Hvorfor er det ikke, når du skifter til Octane i dag, efter du ikke har brugt det for engang til det føles fucking clean? Jeg har ikke brugt Octane i 4 år. Nej, nemlig det er 4, for det det føles fucking clean, det så. Det var sjovt. Hvor er taler man med? Ja, okay. Okay, det var stivet. Jeg vil have min instant reaction, når nogen kan score det, at holde lidt ind, og så lave et eller andet. Fordi det ser så clean, eller bare skøjter her. Bum, kig. Haha. Det går fra en kigger. Fucking nigger. Jeg gør det, der var skøj, så jeg kunne ikke køre. Oh, shit the fuck up. Report. Ja. Shit the fuck up. Bro, jeg får bandet til dig, bare report dem. Mini-fenomen nummer. Jeg kommer til at reporte serveren. Der er det for sig selv endnu. Nej, Tobias, nej! Jeg er sådan, at jeg er ligeglad, jeg er i det. Er det mini feminine woman, du kan fandme? Ja, mini-fænomen. Okay. Det er det, jeg blev bønder for der, og så kysser jeg. Tænk til Vestman og Vøbe på Vestman. Jeg kan lige, han er fanget nu. De bliver altid fanget. Det er så Karen, det der enjoyer bag, men det er fucking fedt. And you're your man!
Ja, lad os negotiate med ham. Lad os negotiate med ham, lad os sige, at vi ikke reporter om. Hvis det er, at vi lader til. Det er altid. Nej, nej. Vil han bounce? Vil han bounce? Ja, ja. Og se en anden dør, flyv for den, dreng. Hov, okay, musty. Altså, hvad? Vi står i. Okay, jeg er lige lidt udgivet. $10, bror, tror du, han er MobilePay, eller hvad? Nej, Venmo, for helvede, eller PayPal. Kan man bruge det i Danmark? Jeg ved ikke, om man kan bruge PayPal, men jeg ved ikke, man kan bruge Venmo. Jeg fik en bankover først i går og en i dag. Ja, hvem? Gustav. Vi har hans kort, det spadede vi. Vi har åbenbart givet sin information til en anden, så jeg bliver nødt til at lave bankoverførsler i stedet. Vi skal få mål, eller hvad? Lad os gå for køb nu. Nej, altså, han kan ikke købe noget. Så jeg bliver nødt til at lave en bankoverførsel til nogle andre, og så købe de noget. Jeg tror, at banken bliver lidt bekymret. Bankoverførsel til 500 kroner. Hvad? Han er flexibel, ja. Nej, han blev bange, Har du bange? Tror han, det hjælper? Nej, bange, hvis vi kommer ud. Nej, ja, det er det, hvis vi kommer ud, og der står vi, han er blevet bandet, går fuck, jeg flækker. Jeg har det på stream. Ja, okay. Shit. Hvor du i platlop, vi skal lige lade være. Duk. Det er lige nu, fuck, det går ikke. For der står ikke han left, der står han lost connection. Ja, nemlig så han. Men åh, han har god penge, han har 44, så jeg tror også, han har blivet bandet. Fyrdøk til dig, Åh, okay, der kom lige en anden. Yeah! Banken. Lad os lige lave en fiske. Please, lad mig read away, den er. Åh, oh, piss. Hvad fanden gjorde man, gør barn? Jeg var også bare prøve. Strategy, hvis man kan få folk bandet i tournaments, bare pisse dem af. Og så får dem til at skrive i den, og så bare på. Og så mister de bare mis. Jeg kunne lige forestille mig hans reaktion. I only said shut up. Han blev bare bandet. Ja, det kan jeg først gøre. Og he have dinner, no. No, så lost my connection, no. I have dinner. Det er som man kan høre vores samtale. Han vil bare lige sige, at han er ikke bandet. Altså, så kom, lad os lave noget sygt show, kom. Okay, du valgte bare, okay. Yes, he said to me. Ja. Ej, bestemt. Tor. Tori! Suddet. Okay, 3-3 ved 2. Nu skal vi bare i skrive noget. Vi må ikke stoppe K, okay? Men hvad er det for en deagle, han har? Den er fucking hyggelig. Jeg synes til at sige, hvis det ikke var Huntress, det der. Så det skulle jo fucking sej. Nej, men jeg tror, det er Huntress. Jeg tror bare, han havde den i Crimson, og så han var helt sort. Åh, ja, det kan ikke sige der. Hvem skulle vi også til kickoff der? Hvem fucker op? Surprise. Jeg har lige sagt det! Jeg har lige sagt det! Fuck dig! Du så nødder, når man spiller. Du jinxer alt, eller du ødelægger alle games. Og så double kick off. Nice. Jeg ved ikke, hvad manden laver. Ja, vi skal lige høre det her, når vi der er syg. Bop, push. Guds. Okay. Ja, okay, så sidder bare fast i luften resten af tiden. Jeg skal lige have en spil ham der. Jeg tager follow, jeg har også placet en 5 sikkerhedsliste, så jeg kan lige starte lidt hurtigere. Ej, for jeg har streamet, det kan jeg ikke. Sagde du, du tog en forholder?
Lad os så på streamen, Jonny. Ja. Vi tager mig lige... Så bare lad være. Some still thinking about what they think of me. Yeah, I'm still thinking about what they think of me. Jo, prøv at kigge. Åh, nu skifter den så bil. Kig på den, jeg har lavet til. Det var i contrast jo, fordi det er den mørkeste råde, man kan lave, altså hvor den ikke har ekstra streger. Ja, det er jo, vent. Sådan her. Det er det bedste, jeg kan komme op med. Ja, mit det der. Vent. Må jeg lige prøve det der? Har jeg den der bil i Crimson? Det har jeg. Ej, det tror jeg ikke, du har. Jeg lever ikke, hvis jeg har det. Du skal indbåde 2, du skal ikke have indbåden normalt. Det har jeg også. Jeg kan ikke få indbåden normalt. Jo, jeg har indbåden normalt i rød. Det skal jo smatche den der røde farve, jo. Crimson røde farve. Så ville det være sådan der, det ser ikke sejt ud, jo. Er det, eller hvor? Er det den her? Det kan ikke høre den her bil. Nu vil jeg også prøve igen. Skal der ombygge? Eller hvor? Jeg føler ombygge det simpelthen klinet, men det er ikke den. Jeg ved ikke hvad det her er, men det er lige så fucking klinet. Jeg så ombygge det fundet alt. Men prøv at kigge på den artikel her. Hvad hedder den? Broom. Bromme. Jeg kigger bare på dig. Nå, den når jeg jo det. Jeg synes også, den var ret clean. Men der er brugt den på nu. Skal bare lige have saffron på den her farve. Og så den her farve, der skal da være gula. Ved du, jeg fandt ud af, jeg har ombre. Til hvad? Den her bil. Åh ja, det er det. Det stod ikke den. Nej, det er fandme shit. Jeg ved ikke, hvordan fucking gør det. Jeg fandt den, Thor. Det skal det stadig være reverse color, skal det ikke? Sådan en glitch bil, eller hvad? Jeg har også meget lige den her bil, når jeg tænker over det. Mister Grøn Pil. Prøv at kigge på min bil, så det ikke ser den lige ud. Og så er den blevet skåret. Den ser clean ud, udover... Jeg kan ikke lide det grå. Nej, men problemet er, hvis jeg skal have den i Tarantino Madiga. Lige nu er jeg 1241, jeg ved, at det lyder meget, men det siger, at jeg grindede alle mine wins for den her ting. Jeg skal være tager... 168 var den blevet. Så er der lige 27 tager til. Men fuck, den er også clean, når jeg ser den i hvid. Og så er det hvide Astro der. Den er sgu da meget sejt, den her bil, Brugge. På en eller anden måde. Man kigger på... Er det ikke sådan? Sort. Har du den... Jeg svarer, hvorfor er du så heldig? Jeg har skrevet, hvis du fik den her sort. Jeg fik den painted exotic i en Perspect Cup. Nå, fordi jeg lavede en stagende account, ikke? Fuck, det er syret jo, prøv at kigge. Jamen, det gud. Oh, jeg lavede en stagende account, ikke? Ja. Nej, den der, nej. Jeg får dig et bil på. Nice. men jeg lavede en ny account. Det første tournament, jeg har åbnet 2 tournament. Den første der får jeg den der lizard, den helt normale lizard i black, som er ret, den er fucking sådan dejlig. Jeg skrejlede også, fordi jeg var så heldig, ikke? Men det er en fucking lorte second account, når man kan trade det. Og så anden gang jeg åbner, så får jeg en sort goodie. Hvorfor siger du ikke noget om sin frække hotty dotty? Dotty? Okay. Hotty dotty. Fik jeg har de dirties. Fik har de dirties. Jeg føler for den her bil, den er langsommere, bro. Okay. Battlebossen? Nej, han kører fuld Fortnite aktiv. Fortnite bil. Nå, men det er jo decal. Ja, legit Fortnite bil. Så er det jo ikke en bil, så er det en decal. Hvis det er en bil, så er det Battlebossen. Jamen, altså, hvis du får en hel masse bil, hvor du laver, Okay, Lyna McQueen er ikke Lyna McQueen. Lyna McQueen er bare en af tilfældig korvette med en decal på. Ja. Oh, clean wither. Nogen, der vil have high-five? Okay, fuck ja. Jeg er slået ikke stille. Prøv at kigge min det.
i mit desperate forsøg på at få et luftvand. Der var ikke nogen, der blev rørt det for mig. Okay. Det ser også ud, hvor kære du med hjul med hår på. Så vi er der sådan, hold lige der hår. Så er vi helt skørt, ja. Hvis det står i bingo. Oi, det er gratis mod, det skal du bare ramme. Yes. Okay, fint nok. Det var meget optimistisk, hvis jeg siger. Det var bare lige, hvis du ikke havde. Bare lige som en sikkerhedserstatning. Ja. Okay. Okay, teoretisk set, Nora. Mm. Hvis vi gør den på vores second account, ikke? Eller den der lorte account, ikke? Og så starter et tøllemønt med Fidok, bliver det så ikke guld tøllemønt, eller hvad? Det ved jeg ikke, Fidok er ikke så sundt. Eller bliver det bare stadig plat? Nej, Fidok er plat. Er det ikke plat tøllemønt, Fidok? Tror jeg. Ja, nu bliver det. Så jeg bliver det plat, eller? Nej, for vi er jo ikke guld nu. Nej, vi skulle ikke blive sølv tøllemønt. Ja, det er vandt en sølv tøllemønt. Ja, men så kommer man ikke videre i det. Jo, det gør også. Det er tvivl, jeg fandme på. Det var ikke, det finder ikke, vi finder ud af mig, altså. Vi kan godt carry ham i rank, fordi vi er bronze 1. Nå, det er kun 2-2. Fint og fint. Vi er så lavet bronze, men man kan ikke tabe. Vi mødte også nogle andre smøf, som gennemsmadrede os og forbedrede før os. Vi vandt dog. Ja, men det var ikke godt, fordi det var også der skulle forbedre. Nå ja, det, nu kan jeg godt huske, at de fortsatte fucking hurtigt. Der skete der for, at de alle sammen var på i starten, men så kom de alle sammen i live igen. Hvad sagde det igen? Ja. I dag? Jeg kan ikke huske starten der igen. Dumb tab. Okay. Nej, ikke starten, i starten den der runde. God play, Steve. Hvad har med, at vi spiller mod Speedy 1-2-3 og Steve? Ja. Det er ikke noget, vi har spillet mod Face Thomas. Ikke jeg har spillet mod Face Thomas og... Le Manuel. Ja, Manuel. Manuel, han er ikke lige så god som Face Thomas. Det er han jo, han er sgu meget bedre end Face Thomas. Men det er han jo ikke. Prøv til ligesom at sige, at Messi ikke er bedre end Ronaldo. Hvad mener du? Nej, lyt. Face Thomas, han er jo meget bedre på scoreboarden. Han er oppe i top 100. Han er oppe i top 10. Le Manuel er i top 50. Så basically, så er det jo... Det kan godt være, at Manuel er gået til mekanik. Jeg føler, at jeg husker til Face Thomas. Manuel, han er også ældre. Ja, det er det, der gør det sygt. At Face Thomas kan være top 10 bedst Supersonic Legends, og Manuel kun er oppe i top 10. Nej, det er faktisk, undskyld, det er Face Thomas, der er ældre. Men du skal tænke på, Manuel, han har lige begyndt sin karriere. Han har kun været der i et halvt år, og han er allerede top 50. Ja, men sådan er han ikke lige så god. Jeg tror lige, at wave that shit. Det kommer han til at være. Ligesom... wow, for det. Der var altså, det er ikke meningen, jo, bro. Jeg har ikke fundet at spille. Bro, jeg tror, jeg ramte ham lige til sidst. Wave that's den nemmeste mekanik. Fuck, jeg var sur. Lad os lige bestemme. Ramte jeg ham, så jeg slået ham ned. Ja. Det er kun når du roterer, så skal du også wave dash, bare for fordi, så kan du se mere kine, når du spiller. Ja, det gør det der bare lige. Nej, men det er virkelig nemt, du skal bare lande på din bagerste hjul, og så flimflip. Når du lander på din bagerste hjul. Det er ikke sjovt, det nummer. På du er det. Okay. Så gør det sådan en gang, og så flimflipper bare lidt længere frem. Så er det fordi, du trykker 2 gange. Prøv lige at flimflip. Jeg føler ikke kør. Kom tilbage. Okay. Kom tilbage, Fylde. Det er stressende, vi scorer ikke sådan. Nej, Fylde, kom tilbage. Wave dash, så er du lige ind imod. Kom ind imod. Okay, det var ikke sikkert. Ej, de smider de bare. Jeg tænker, jeg saver lige. De kommer. Okay. Ja, så skal der. Lige ind lidt her, ikke? Sådan der. Jeg skal bare tage imod. Fylde, du... Jeg tager den der, du skal ikke spille spillet. Du skal lære Wigdash. Jeg kan lige smule, du gør. Er det ikke det, der jeg lige har gjort 3 gange? Jeg så det ikke. Jeg ser dem løfterne. Okay, hvad? Ej, den ordentligt ikke se forbi, Frederik. Jeg gjorde det 3 gange. Hvorfor ser du dem ikke? Hvad lavede du? Du er lige sikker. Hvorfor sagde de ikke spillet med? Ja, det skal du se. Okay, bare man ind. Master. All for slip. Okay, lad os lige gå sådan... Okay, Nord. Lav nogle sådan virkelig høje passes, så kan jeg op mod deres mål. Så kører jeg på VM eller nogle 7. Okay, det siger jeg. Prøv at... Og så gør du det der, bro. Så gør du det der. Jeg har Norden, slap af. Der er ingen overhovedet. Jeg så stadig på VM. Nøj, pass, høj, pass, høj, pass, høj, pass.
Ja, det er et forkert mål, bro. Du er et forkert mål. Okay, tror du, jeg kalder dem så højt, eller hvad? Okay, slap dog lige af, mand. Hvad fanden, jeg har fået det, hvis han ikke kan se, hvordan er så højt, synes jeg. Det er jo ikke svært, at det bliver så højt, der. Fuck, for noget spændt. Okay. Det er ikke svært at blive professionel fodboldspiller. Fodboldspiller. Det er også lidt anderledes. Det er faktisk meget anderledes. Nej. Det er ikke det samme, det er ikke det samme. Okay. Hvis du siger så. Hvis du siger så. If you say so. Så lad os bare sige det. Okay. Ej, det var altid det mest irriterende, hvis en søskende sagde det. Så siger vi det. Okay, så siger vi det. Ja, sådan, de kan ikke give dig ret, bare sådan, okay, så siger vi det. Ja, det er fucking irriterende. Hvis du sagde nej! Det har du jo ikke. Okay. Kom så, Fidok. Ja, Fidok, han har arbejde. Han er op nu. Ja, nej, skal du ikke. Skal jeg... Mest, jeg siger til sidst, kom. Lad os gøre det sammen. Okay. Okay, så skal jeg høre dig. Okay. Jeg kan sidde og spise. Kom ned og spise. Ja. Wow. Okay. Jeg tror også, jeg skrider nu. Er du skrider? Ja. Du prøver. Skal du ikke op i hele natten? Jeg tror, jeg vil... Okay, hvornår... Altså, slukker I så hjemme lidt, eller hvad? Tænker jeg ikke, gør, vel? Så hvis jeg ikke kan falde søvn, så kommer jeg måske ikke. Det gør jeg nok. Men, ja. Jeg skal spille til... Okay, men der, det kan godt være, jeg kommer tilbage. Skal jeg bare ikke sige party eller noget? Hej, hej. Skal jeg bare ikke skifte party?